tager lidt bold, vi går herover på græsset her. Det må vi ikke. Kom så, dyr! Er stadig dyr! Bliv ved! Bliv ved! Bliv ved! Øj! Kom igen, kom op igen, dyr! Kom ind derude og arbejde! Vinter! Kom der! Kom! Kom fremad, Karlsson! Fremad! Kom, Sebastian! Kom, Sebastian! Kom, dyr! Pas på sejt, dyr! Kom tæt på! Tæt på en grøn nu! Tæt på! Dyr, ikke længere tilbage! Ikke længere tilbage, dyr! Kom, dyr! Kom, dyr! Kom, dyr! Kom, dyr! Kom, dyr! Kom, dyr! Op og presse! Kom, Sebastian! Ned og presse! Godt, Christian. Han sender dyr ud til det hjørne derude. Dyr, kig op, kig op, kig op. Masse op med armene. Ligger du den op på nettet bagefter? Ja. Vi kunne godt være interesseret i et link, hvis du vil dele det. Det kunne være meget sjovt. Tæt på, Karlssone! Kom tæt på! Kom så, dyr! Bliv ved, dyr! Sebastian, over og læg trykket også! Tæt på, Vinter! Dyr, tæt på!
Godt, Hansen. God bold. Ud af, Lukas! Ud af, Lukas! Ud af, Lukas! Godt, med! Tæt på! Kom, Lukas! Tæt på! Ja, det var hemmeligt. Alex, sæt i gang den anden vej! Lyre er stadig på siden! Lukas er stadig på siden! Kom så, Lukas! Ud på siderne! Nej, prøv at vente. I får lige 3 minutter. Tobias, du kigger på Sebastian, den består følge ham lidt, ikke også? Mikkel, du kigger på Dytter. Ja, jeg skal da holde min side. Men også vigtigt at se, at Dytter falder lidt i en bane, så står helt derude nu. Se, nu falder han over bagved. Det er rigtig godt. Så bolden er derovre, så skal han have kurs ned på. Tæt på, Karlssone! Tæt på, Karlssone! Skyd igen! Ud på siderne! Kom, Sebastian, kom til dig! Kom så, Sebastian! Kom så, spil den så. Oj! Lækker, Sebastian! Bliv op, find en mand! Find en mand!
Godt, Christian. Videre! Slap mig sammen! Ud på siderne, Ed! Sådan, ja! Hansen har den. Kom, Hansen. Videre! Kom igen, Hansen. Kom her, Christian! Kom igen, Christian. Kom, Lukas, bliv ved. Hvem har siddet derovre? Fremad, Karlsson. Kom nu, Karlsson. Kom nu i dem! Ud. Op, op. Tæt på, Karlsson. Hansen, det er fint der. Hurtigt opsej! Hurtigt fremad! Hurtigt fremad, Hansen! Dyr er løbet, Sebastian er der også! Kom nu! Alex er der også! Du får for meget plads derinde, drenge! Væk! Ud på På siden! siderne! Helvede! Få den nu væk! Lukas, ud på siden! Godt! Fremad, Karlsson! Fremad! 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 Godt, Hansen! Kom her med Hansen! Kom her med Hansen! Kom! Godt! Godt kommet, Winter! Nej! Ej! Kom igen, Karlsson! Vi skal op igen! Kom op igen! Kom op igen! Få nu på det spillet, når I har bolden. Det er kun blevet mere ved på at være rigtig meget på vinden. Lukas og Dyr, fremad! Jeg går jeg op til, at I har mål nu. Hvem har kridtet over på den side derovre? Kom, Lukas! Forsvar. Kom nu i ham, Kasper! Godt, Alex! Ud på siderne! Fremad, Karlsson! Fremad! Fremad, Karlsson! Kom nu! Ud på siderne! Christian! Kom, Dyr! Kom! Snibber, Dyr! Kom nu! Snibber! Ja, nemlig! Karlsson, vi skal op og have et mål mere nu! Du lukker dig mål! Rigtig godt, Dyr! Dyr, op og læg presset! Califano! Op og læg til presset! Vi skal op og have et mål mere nu! Kom op og læg trykket! Lukas, fremad! Karlsson, fremad! Kom fremad, Jensen! Kom nu, vi skal op og have det mål! Kom nu, Dyr! Kom nu, Dyr! Kom nu, Dyr! Tryk på! Tryk på! Rigtig godt, Winter! Fremad, Karlsson! Så Christian Beyer. Kom nu, helvede til en overmænd nu. Christian, kig op på bolden nu! Han skyder! Kom så!
Kom Lukas, tryk på! Tobias! Tobias! Michael, du bliver der med! Sebastian! Du skal ned og spille højre midt! Rigtig godt ud. Tryk på, Tobias. Pres på. Kald på den. Kom ud på siden nu med bolden. Godt, Christian. Lang spark. Hvor kan man se, hvor målsparket er? Der er en lille, der er næsten syg. Kom så, Lukas. Eller Tobias. Løb du lige ned og spark med folk dernede, Mikkel. Så kalder jeg på det lige lidt. Det kan jeg altså godt få. Rigtig godt, Kære. Rigtig godt. Rigtig lækkert. Rigtig godt, Kære. Michael! Kom nu, Louis! Kom nu! Kom nu, en mand i ham! I ham! Følg ham! Sådan, ja! Rigtig godt, Hansen. Kom med, Hansen. Kom så, Kom ud, hjælpe! Godt, Hansen! Rigtig godt. Så løber Tobias. Kom så! Kom så, Tobias!
Rigtig godt, Vinter. Skyd! Ud med siden! Ej, det er godt spillet, det der, Carsten. Tæt på, Carsten. Kom, dyr. Kom, dyr. Kom, Tobias. Kom, Tobias. Kom så, Sebastian! Kom så, Tobias! Rigtig godt, Tobias! Bliv ved, Tobias! Sådan, godt, Christian. Det er hvad der igen. Skyd bare, Vind! Skyd! Skyd for helvede! Skyd! Lige, Christian. Hjemme af Hansen! Kom! Kom, Carli! Ja, det er ordentligt. Hemmeligt våben! Kom! Hemmeligt våben! Hemmeligt våben! Rigtig godt, det der. Ud på siden, Sebastian! Tag meter, tag meter, tag meter! Den tæller, den der! Den tæller! Det er helt våben, og det fungerer jo. Og så kom. Rigtig godt, Vinter! Skyd for helvede! Skyd! Skyd nu! Skyd! Kom, Hansen! Rigtig godt, Hansen! Mikkel, der kigger! Kom videre, Karlssonne! Der er ikke fløjtet. Dommeren har set det. På siden, Vendfrik! Bliv ved, bliv ved, bliv ved nu, bliv ved! Sådan, ja! Øj, hvad så, Mikkel? Ja, det er ondt. Rigtig godt. Kom igen, Mikkel. Carli Farno, rigtig godt. Tæt på en grøn nu. Tæt på en grøn. Helt tæt på. Hold nu presset! Kom nu! Lukas og få gang i ham der. Christian, få en langskud også! Han lavede der hele tiden. Tæt på, Karlssonne. Mikkel tilbage. Kom, Mikkel tilbage. Kom nu! Kom, Mikkel. Kom, Mikkel. Bliv ved, Mikkel. Nej, stik lov til det der. Ud på siden, Sebastian. Kan I fare nu frem? Yes! Kom løber! Fremad på banen nu! Godt det der! Sådan der! Nu! Kom så, Karlssonne, hurtigt! Tæt på! Kom tæt på! Kom så, Christian! Kom, Mikkel, tag turen hjemme!
er kommet hen. Madsen kommer, Madsen. Dyr op. Kom Hansen, taster hurtigt, dyr løber. Kom nu, følg op! Så løber han, Tobias. Han er på midten, kom så. Han er på midten. Dommer! Dyr! Kom, dyr, kom! Han er ude. Offside, drenge. Find grøn. Tæt på. Det er et lækkert mål, dyr. Lækkert mål. Skyd! Kom igen. Tæt på, dreng. Tæt på. Hjemme af Lukas Blom. Lukas Blom! Ikke længere, Lukas! Ikke længere, Lukas! Kæv, lav snigeren! Sniger! Søgteren der, bare få tæt på ham. Helt op på. Kom Mikkel! Tæt på en dreng! Mikkel tilbage! Tilbage Mikkel! Kom, Karlsson, herud!